Hej, jeg hedder Ida. Hej, jeg hedder Mercedes. Vi går i 8. D på Fjordskridsskole. Ja. Okay. Formålet med dette forsøg er at vise, hvordan forskellige stoffer kan destilleres på grund af deres kogepunkter. De vigtigste processer er destillation. Det vigtigste område af fremstilling er gas, gasolie, petroleum, benzin osv. Brænter har forskellige kogepunkter, og derfor kan man adskille råolien i de forskellige fraktioner ved at destillere dem. Vi har hældt ca. 20 ml vand og 10 ml sprit op i et jumbo-reagensglas. Derefter har vi taget en prop med et langt rør, som fører ned til et andet reagensglas og en kop med vand i. Vi har samtidig taget et termometer, så vi kan se, hvor meget blandingen kommer til at stige med temperaturer. Her ser jeg glasrøret, som fører ned til det andet reagensglas, som står i den glasmillilitermål, hvor der kommer til at være vand i. Her ser jeg så hele konstruktionen, hvordan det hele er bygget op, og hvordan det store reagensglas fører ned til det lille reagensglas. Nu går destillationen i gang. Vi varmer jumbo-reagensglasset op, så vi kan få adskilt sprit og vand. Sprit har et kogepunkt på 79 grader, mens vand har et kogepunkt på 100 grader. Det vil sige, at når vi når de 79 grader, vil spritten automatisk ryge over i det andet reagensglas, og vandet vil forblive, fordi det ikke kan koge endnu. Vi har proppet pimpsten i blandingen, så der kommer en jævn varme hele vejen rundt, så vi ikke kun får meget varme på et sted og næsten intet på det andet. Temperaturen begynder lige så stille at stige mere og mere, så vi kan se på temperaturen, der sidder helt oppe ved toppen. Der kommer dug på indersiden, fordi varmen ikke kan slippe ud. Spritten begynder lige så stille at ryge mere og mere ned i det lille reagensglas. Når spritten lige så stille begynder at fordampe, ryger den ned gennem røret ned i det lille reagensglas, hvor den bliver fortættet med det samme, fordi at det lille reagensglas står i koldt vand. Spritten bliver derefter til flydende form og lægger sig som bund på glasset. Lige om lidt skal vi se, om det gik godt, og vi fik destillet spritten ordentligt. Fordi destillationen gik rigtigt, begynder den at brænde, som I kan se. Derfor er der ikke kommet noget vand ned til sprittet. Stedet gik, som det skulle, men der var dog en fejl. Det rør, som går fra jumbo-reagensglasset til det lille reagensglas, var helt nede i bunden i det lille reagensglas. Så når sprit rammer sit kogepunkt, og den lapper op til det andet rør, og det skal ned i det andet lille reagensglas, kan det ikke komme ned, for den er helt nede i bunden. Når vi så fjerner varmen fra det store jumbo-reagensglas, bliver der dannet undertryk i det store jumbo-reagensglas. Det vil sige, at den sprit, som er blevet destillet ned igennem røret til det lille reagensglas, hvor det ikke kunne komme ud, bliver nu suget tilbage igen på grund af undertrykket. Destillationen fejler så ved, at spritten og vandet det bliver blandet igen i det store reagensglas, og der er intet tilbage i det lille reagensglas. Derfor kan vi ikke tænde blandingen, da vi så hælder det ud, for der er ikke noget i det lille reagensglas. Det passer til teorien. Ved at vi fandt ud af, at vi godt kan adskille stoffer, og vi fandt ud af, at når spritten var adskilt, kunne man få den til at brænde. Det vi kunne gøre bedre ved forsøget, det var, at det lille glas, der gik fra jumbo-reagensglasset til det lille reagensglas, ikke skulle have stoppet helt ned i det lille reagensglas, så spritten ikke kunne komme derned. Ja. Destillation bruges allerede rigtig meget i den kemiske industri. Det er en af de største processer og mest vigtige. Ved destillation laver vi blandt andet asfalt, vi laver gasolie, vi laver smøreolie, petroleum, diesel, nafta til kemikalier og flydende gas til flaskegas osv.